bare, at Lars Løkke mente, man skulle skrive under på regeringens politik. Vi vil indbyde til et reelt partnerskab, hvor vi diskuterer nogle overordnede mål, men hvordan det udfoldes, det skal være sammen med lærerne. Jeg vil give den næsten et 12-tal på den skala. Vi står her på gaden, lockoutet og venter. Hjemme sidder børnene med alle deres talenter. Lad i stikken, og ingen hjælp de henter. Bjarne tager dig sammen, mere af dig vi forventer. Vi vil gerne tilbage og give den en skalle. Og vi har forstået, at vi skal rykke os en balle. Men helt ærligt siler, det virker sgu lidt tumpe. Du kan ikke først give 12, og så lad os stumpe. Luk os ind nu, luk os ind. Vi står her i den bidende vind. I er ved at fuck det op, og giver skolen et hjertestop. Luk os ind nu, luk os ind. Vi står her i den bidende vind. I er ved at fuck det op, og giver skolen et hjertestop. Som en forgrejen bliver stopfodret og slagtet. Det kan ikke lade gå hen helt upåagtet. Børnene glemmes og tages som gidsler. Vi stemte på roser, men alt vi fik var tidsler. Vi kom til magten med de bedste intentioner. Who the fuck kunne vide, I skød balkongen blå kanoner. Slået os på både den ene og anden kind. Nu har I skudt vores børn og solgt deres skin. Luk os ind nu, luk os ind. Vi står her i den bidende vind. I er ved at fuck det op, og giver skolen et hjertestop. Luk os ind nu, luk os ind. Vi står her i den bidende vind. I er ved at fuck det op, og giver skolen et hjertestop. Når embedsmænd uden forstand laver skole, hvad så med skoletrætte Ole? Med den her deal er det skolen lige sænker vores børn for et sæt fuldtidslænker. Forhandlingsprocessen vækker harme. Kom nu Bjarne og giv os lidt varme. Den danske model har fået slidgigt. Det her er en fucked up lortet konflikt. Luk os ind nu, luk os ind. Vi står her i den bidende vind. I er ved at fuck det op, og giver skolen et hjertestop. Luk os ind nu, luk os ind. Vi står her i den bidende vind. I er ved at fuck det op, og giver skolen et hjertestop. Luk os ind nu, luk os ind. Vi står her i den bidende vind. I er ved at fuck det op, og giver skolen et hjertestop. Luk os ind nu, luk os ind. Vi står her i den bidende If I would call it,